exactly. Jopa liinoo. Eilinen, nyt me liikyntyy. Joko vain. Tässä on sticky bomb. Oh, for me? You shouldn't have. Var det vores rum? Ja, ja. Så de andre. Nå, fuck, jeg lige... Jeg kan finde det. Nå, okay. Jeg er mindre fuld. Hvem er der? Experience. Jeg skal ikke bruge det. Okay. Der er så upgrade points. Så de her lægger en... Den er rød. Åh, der er folk lige herude. Jeg har taget en to gange, der er ikke blevet op. Ikke nogen. Wow, wow, what? Oh my god, I'm sorry. Det var... Ja, det var mig. Ja. I gav dig helvede til. Ja. Jeg døde også. Nå, ja. Det var bare helvede til der. Åh, fuck. Jeg prøvede at smide mod dem, og så, ja, så sprang nogen bare over mig. Vi lader hurtigt, de joker for at komme ind. Ja, jeg vil bare lige prøve at se, om jeg kan komme, men så er det fuldt op. Ja. Nå, der er heller ikke... Åh, der er healing her. Ja. Hej. Sorry. Ja, jeg går nu. Kaster explosives. Der er nogen over på den her side af herovre. Ja. Jeg kan ikke se dem herude fra. Jeg tror måske de er på den anden side af togvognen, jeg er ikke helt sikker. Det lyder som om de går på jorden, nemlig. Ja. Ja, han er kravlet op ovenpå. Oh, right. Han er ovenpå. Ja. Ah ja, bingede det også. Ja, sorry. Fedt. Er han stadig ovenpå? En der? Det ved jeg ikke, men en. Ja, og stadig en ovenpå. Jeg har tagget ham. Fik en. Nice. Fik en anden. En der var herude. Nice. Åh, oh, der er den sidste er herude. Over på den her side. Okay. Jeg tager lige looter, for lige at se, om jeg kan få noget at gøre. Jeg er oppe på taget. Hvor er bagen henne af? Bare over på den her. Åh! Oh. Åh, oh, op. Ja. Ja, hvor? Derop. Op på taget ind til. Og hun er inde, så hun tog penge. Ja, nemlig, ja. Jeg tænkte også lige sammen. Okay. Jamen, get fucked, den. Nå, hun er deroppe. Okay, ja. Ja. Skal jeg spørgsmål hvor meget? Hækket! Væggen! Nice! Okay, min bænk! Nå. Okay, du har en headshot og en vandal. Hvor går livet af? Herude. Okay. Nå, oh, fuck! Jeg var lige ved at gå i den anden ende. Nice. Med judge, nice. Nå, hvad lavede? Yeah. Selvom det var ved at gå lidt galt i, at, at jeg fik fundet den forkerte person. Jeg troede, det var. It's,
virkelig ikke det, du lavede, tror jeg, at køre op til nej, det var også mere det, at, at jeg var altså lige i gang med at, at tænke, at du var Linus, og... Nå. Og tænke, at okay, de var lige over på den der side, og kigger der bare ingenting. Hvad? Der lægger en herop. Han lægger op? Vetterli, og ja, jeg taggede ham, okay. Da han sad der, og så... Løb lige rundt på toren. Nej, den er også sådan en lille map. Ja, lille map, ja. Det er den eneste bouncer, der er i map. Så... har vi mere vision? Eller så tager jeg. Jeg har 5 sekunder. Ja. Hvor var det den sidste var? Hun ligger... Jeg har lootet hende. Okay. Men hun ligger oppe bag togvognen derovre. Hun har en Romero og... Negan Silencer. Wow, det er godt forstået, mand. Jeg var helt 100 på, at den var coveret, den vinkel, hun ikke var derude. Den direction, du tog, var selvfølgelig noget værre lort for mig, men det var meningen, den... Nej, fordi jeg var om bagved på det tidspunkt, da... Det kan godt være, at han havde skudt efter mig, men så...